Halløj. Jamen, så kommer vi jo så til kronen af min samling. Det her er en version, som ikke decideret er noget, jeg investerer i for at sælge videre, men mere for egen samling, fordi jeg synes, den er sindssygt flot. Det er også i den her kinesiske Rooster, eller ikke Rooster-serie, men sådan den kinesiske kalender-serie. Den her er bare lavet af et firma, hvor man siger, at det er måske lidt mere kunst, end det er mønt. Men en super fed æske, det leveres i. Super flot. Og som du nok kan se, så er den pakket lidt mere ind, end de fleste andre her. Den kommer i en super flot æske. Men det, der var interessant, det er jo så også selve mønten. Det er hestens år. Og er en mega flot mønt. Der er guldbelægning på. Der er en jadesten. Mønten her laves i et oplag af 2888. Hvorfor det lige er 888, er fordi kineserne, så vidt jeg har fået fortalt, har et eller andet med de her 3 8-taller. Så derfor hedder det 2888, og det er formentlig for, at man kunne få det kinesiske marked med ind på den her mønt. Jeg er blevet lidt fanget af den. Jeg synes, det er en mega flot mønt, især med det her jadesten. Jeg var jo så heldig at faktisk få slangen. Man kan jo byde på nogle af de her. Det er jo udgåede mønter, så man skal være lidt heldig en gang imellem. Det var jeg så. Og der fik jeg faktisk fat på slangen. Den kommer jo igen i 12 forskellige, men her er slangen. Og jeg satser selvfølgelig på, at jeg får alle sammen i min samling på et tidspunkt. Men de her mønter er jo ikke mønter til almindelig møntpris. De er ret omkostelige. Så derfor kan det godt være, at det lige tager lidt tid. Men jeg er tålmodig, så jeg satser på at få samlet hele udgaven. Men de er mega fede. Så det var bare lige lidt anderledes end hvad jeg plejer at vise. Så jeg kan have dem begge to her. Nogle rigtig fede mønter. Men der går nok lige lidt inden at jeg får samlet hele rækken af dem. Det her, det er kun 13 og 14. Jeg mangler både 12'eren, 11'eren, og så er der jo selvfølgelig kommet 15, 16 og 17. Så der er et stykke vej endnu. Men jeg skal nok holde jer opdateret, når jeg får nogle flere. Ellers så god dag, og pas på hinanden derude. Hej.